så noget andet, ikke også? Og så siger de det også. Ja. Har du måske tænkt på, hvorfor dine børn mere ligner mig, end de ligner dig? Altså, så mange sætninger til det ikke noget. Hvorfor ikke? Det er da sagtens finde. Ja. Jo. Ja, hvad mener du med det? Ellers kan du sige. Altså, Ja, så kan du sige. Så rejser en lille lidt i hånd. Skal du have. Ja, har du måske tænkt på, hvorfor at dine børn mere ligner ham, end de ligner dig? Hvad? har du ikke tænkt på, hvorfor dine børn ligner hende mere end ham? Nej. Og du må godt være rigtig fuldstændig lille nede i lort. Ja, har du måske tænkt på, hvorfor at dine børn mere ligner ham, end de ligner dig? Hvad? Og så er